af Yasser Arafats livvagt, den såkaldte styrke 17. Kortet tilhører Ibrahim Abu Salas, der siden januar har boet i Danmark, senest på Torvaldsensvej i dette hus i Slagelse. Norsk politi mistænker ham for at være hovedmanden bag opbygningen af en terroristcelle i Skandinavien. I begyndelsen af september blev kuverten sendt til Norge. Abu Salas rejste samtidig med 2 andre palæstinensere nordpå. De 2 andre mænd boede i denne ejendom i Korsør. Den norske og danske efterretningstjeneste blev involveret i sagen. Ved en koordineret aktion slog dansk og norsk politi til den 13. september kl. 12. I alt 5 mand blev anholdt i denne ejendom i Oslo. Samtidig gik politikolleger i aktion mod den formodede leder Ibrahim Abu Salas lejlighed i dette hus bag mig, nummer 4 på Torvaldsensvej i Slagelse. Abu Salas var et halvt år tidligere i PLO's træningslejr på Cypern, og dette billede af Abu Salas fundet i Oslo-lejligheden er taget i træningslejren. Det er et af politiets stærke indicier for hans PLO-aktiviteter. Jeg har oplyst, at de har været med i interne stridigheder i Libanon. I eftermiddag har en højtstående norsk politimand bekræftet, at Abu Salas under afhøringer i aftes har indrømmet, at han har lavet efterretningsvirksomhed for PLO. En ny undersøgelse viser, at vognmænd gør sig skyldige i alvorlige overtrædelser af alle regler om hviletider. Akkordbetaling til chaufførerne stiller sig åbenbart i vejen for trafiksikkerheden. 2 ud af 3 vognmænd, der sender deres chauffører ud på landevejene, får senere et bødeforelæg. Chaufførerne ser stort på hviletidsreglerne og fortsætter kørslen til fare for trafiksikkerheden. Arbejdstilsynet konkluderer i en ny rapport, at overtrædelserne er massive og bøder hjælper ikke længere. En række alvorlige ulykker for et par år siden, blandt andet med en dansk turistbus ved Kassel i Vesttyskland, førte til, at arbejdsminister Henning Dyrmose satte Arbejdstilsynet til at kuglegrave, om chaufførerne overholder sikkerhedskravene. 109 vognmandsforretninger i Aarhus Amt og i Vejle Amt har haft uanmeldt besøg. Resultatet er stribevis af bøder og nye kontrolbesøg fra Arbejdstilsynet. Forholdene er lige så chokerende på landsplan, måske værre, for vognmændene har kunnet advare hinanden om Arbejdstilsynets kampagne og har haft tid til at gennemse deres papirer og rydde op i ulovlighederne, fremgår det af rapporten. Politiet har ved en stribe razziaer den seneste uge afsløret, at mange lastbiler ikke holdes trafiksikre, og den særlige fartskriver afslører, at lovens krav om hvilepauser ikke overholdes. TV2 har spurgt arbejdsminister Henning Dyrmose om hans reaktion på choktallene. Det er klart uacceptabelt, og det viser, at den frygt, jeg havde, da jeg satte en kampagne i gang, er velbegrundet, desværre. Og det har vist sig, at Arbejdstilsynet har måttet rejse tiltale ved domstolen i 65% af tilfældene i forhold til virksomhederne. Det kan vi ikke have foregår i fremtiden. Hvad kan grundene være til, at der sker overtrædelser? Der er tilsyneladende mange ting, der vedrører arbejdstilrettelæggelsen. En af tingene kan være de aflønningssystemer, man har i transporterhvervene. Er det akkordsystemer? Ja, det er akkordsystemer. Ministeren har nu indkaldt organisationerne til et hastemøde her i Arbejdsministeriet. Organisationerne får sidste mulighed for selv at rydde op i en omfattende overtrædelse af loven. Men Henning Dyrmose siger til TV2, at embedsmændene her i Arbejdsministeriet allerede er gået i gang med at se på, hvordan man eventuelt kan skride til langt alvorligere sanktioner, nemlig at inddrage køretilladelser for de vognmænd, der gentagne gange overtræder loven. Man vil muligvis også henvende sig til Justitsministeriet for at få øget politikontrol på landevejene. Arbejdsminister Henning Dyrmose siger, at man vil ikke acceptere, at uskyldige risikerer at miste livet eller blive hårdt kvæstet på landevejene, fordi vognmændene ikke overholder loven. Torkild Dahl, TV2, Arbejdsministeriet. Det står særligt grelt til med eksportlastbilerne, men der er nu færre fejl ved turistbusserne, end der var før. Det skyldes formentlig frygten for den dårlige reklame, man får, når der sker en busulykke, fremgår det af rapporten fra Arbejdstilsynet. Dansk design har for alvor fået et internationalt gennembrud. I går underskrev BAO en millionkontrakt med verdens næststørste computerproducent Apple om indretning af butikker. BAO er ellers kendt for sine radio- og tv. Expo Competence har i forvejen designet 40 Apple-centre i Holland, England og dette i Danmark. Den nye kontrakt skaber noget, der ligner en fordobling af Expo Competences årsomsætning. Kontrakten betragtes som et afgørende internationalt gennembrud. Et gennembrud ikke bare for BAO-firmaet, men for dansk design i det hele taget. Renselund, TV2, København. BAO-firmaet Expo Competence har 150 ansatte i Struer, men nu regner man med en betydelig udvidelse af medarbejderstaben.
Regeringen arbejder på en hemmelig redningsplan for Danmarks økonomi. Planen går under navnet U2000. 6 personer skal nu kuglegrave Danmarks økonomi. Regeringen nedsætter en gruppe, som frit skal analysere industri, arbejdsmarked, miljø, skat og uddannelse. Målet er at redde Danmarks erhvervsliv og økonomi. Projektet hedder U2000. Det er nødvendigt af mange grunde. Det er nødvendigt, fordi vi har haft og stadig har et stort underskud på betalingsbalancen. Vi har brug for en større og en bedre privat sektor, end den vi har i øjeblikket. Og det står slemt til. Dansk industri er ved at blive opkøbt af udlandet. Det siger et medlem af Forum for Industriel Udviklingsanalysegruppe. Der er en risiko for, at vi bliver, om man så må sige, en samling af filialer. Vi bliver hvis man skal gå meget langt, et egnsudviklingsområde eller en vasalstat. Er det ikke meget pessimistisk? Det er da muligt, men hvis vi ser på den hastighed, hvormed opkøbene finder sted, hvis vi ser på den hastighed, hvormed resten af Europa omstrukturerer sig, og vi ser den måske relativt lille hastighed, hvormed danske virksomheder går forrest i at skabe store internationale koncerner, så kan man da godt befrygte, at vi om en 5-10-årig periode er i den situation. Regeringens arbejdsgruppe skal være færdig om et år. Vi står over for meget store omstillingsproblemer. Både det indre marked, men i øvrigt den internationalisering af erhvervene, der finder sted i disse år, gør det nødvendigt, at vi tænker langt frem. Ikke nøjes med bare at tænke på i morgen om 14 dage, men prøve at se perspektiverne på lang sigt. Hvordan ser du Danmarks fremtid, hvis vi bare lader stå til? Jamen, det gør vi ikke, og det vil være helt uforsvarligt. Det er meget vigtigt, at vi prøver på at tænke os om og tænke langt. Lederen af det erhvervspolitiske forum, Erik Rasmussen, siger, at tænketanken er ved at afslutte en mere omfattende analyse af kravene til industriens vækst i de næste 5-10 år. De 6 personer i regeringsudvalget bliver udpeget i løbet af et par uger. Indslaget var produceret af Christine Kortsen og Maria Kukulitsa i København. Og så skal vi til Sovjetunionen. Den sovjetiske partichef Mikhail Gorbachev blev i dag også præsident for Sovjetunionen. Udnævnelsen kommer dagen efter, at Gorbachev gennemførte dramatiske ændringer i partiledelsen, og han er gået styrket ud af opgøret i Kreml. De 1500 medlemmer af parlamentet, den øverste sovjet, var enige. Alle stemte for Mikhail Gorbachev. Det hele varede kun nogle få minutter, og Gorbachevs magt er nu styrket betydeligt. Han sidder nu både på partiet og i spidsen for regeringen. Люди хорошо видят и понимают наши проблемы и трудности, но они требуют более решительных и энергичных действий. Трудящиеся не удовлетворены тем, как действуют наши советские, хозяйственные органы, общественные организации и многие партийные комитеты. Udnævnelsen af Gorbachev til præsident sker dagen efter, at han skiftede kraftigt ud i toppen af partiet på et hasteindkaldt møde i centralkomiteen. Det gik blandt andet ud over præsident Andrej Gromyko, manden, der har tjent det kommunistiske Sovjetunionen siden Stalin, især som udenrigsminister. I dag takkede han af i den øverste sovjet. Мою просьбу об уходе по соображениям возраста на отдых пленум Центрального комитета партии поддержал. Что хотелось бы сказать еще? Собственно говоря, моя работа хорошо известна. Der er bred enighed i de vestlige medier og blandt vestlige politikere om, at forandringerne i Kreml har styrket Gorbachev. I virkeligheden står han nu så stærkt som ingen af hans seneste forgængere, og spørgsmålet er så, hvad Gorbachev kan og vil bruge al den magt til. Jeg har bedt en sovjetisk journalist, Sergej Selebyakov, om at komme ind i vores studie i København. Han er chef for det sovjetiske nyhedsagentur Novosti i København. Og Sergej Selebyakov, hvad tror du, at Gorbachev vil bruge al den magt til? Ja, det er klart, at han skal bruge den magt for at sætte fart på reformerne, specielt på det økonomiske område og reformen af Sovjetunionens politiske system. Fordi situationen med fødevarer for eksempel er meget alvorlig i Sovjetunionen. Og hvis man sammenfatter kort situationen, så er
vel på den måde, at årenes tid er forbi. Nu må det handling til. Men er det ikke farligt, at så meget magt er koncentreret hos en mand? Man skal jo ikke lede så langt i russisk og sovjetisk historie for at finde eksempler på, hvordan magt kan bruges og misbruges. Nej, det tror jeg det ikke. Fordi det er ikke kun et spørgsmål om magtkoncentration. Man skal også huske ideen, som ligger bag de nye sovjeter, altså folkevalgte parlamenter. Det er vel et organ, som skal vælges for eksempel til april med et valg af flere kandidater. Og det hele ser jeg faktisk på som et slag mod byråkratien i Sovjetunionen. Så du tror ikke, det er en ny diktator eller zar, der er ved at rykke ind i Kreml? Nej, absolut ikke. Fordi både Gorbachevs mentalitet og det politiske handling viser helt andet. Det er faktisk han, som driver politikken mod Sovjetunionens demokratiske udvikling i stor grad. Til allersidst, du nævnte fødevareproblemet. Det er jo så akut, at man kan jo ikke sige, at folk sulter i Sovjetunionen, men der er indført rationering mange steder i landet. Hvor lang tid har Gorbachev til at klare det problem? Ganske kort til. Det er svært at se, hvor lang tid. Men, som sagt, man må handle allerede nu. Og vi har godt eksempler på, at det økonomiske reform kan fungere også, som det gør for eksempel i Baltikum-republiken. Tak til Sergej Sigabrikov. Tak. Der har været store demonstrationer i Chile. Modstandere af general Pinochets militære styre protesterer imod næste uges valg. Valget finder sted på onsdag, og den eneste lovlige kandidat er general Pinochet. Politiet brugte både tåregas og vandkanoner imod demonstranterne. General Pinochet har regeret Chile, siden han kom til magten ved et blodigt militærkup i 1973. Den demokratisk valgte præsident Allende blev dræbt ved kuppet. Der er opstået problemer ombord på den amerikanske rumfærge Discovery. Et luftkølesystem er brudt sammen, og det har fået temperaturen i kabinen til at stige til 30 grader. Den amerikanske rumfartsadministration NASA siger, at problemet ikke er alvorligt. Astronauterne er blevet bedt om at tage så meget tøj af som muligt. Opsendelsen af rumfærgen markerer USA's comeback i rumkapløbet. USA's rumforskning har ligget underdrejet siden Challenger-katastrofen i 1986. Det er ikke hver dag, man sidder på første parket til en hvalfødsel, men det var ikke desto mindre, hvad de besøgende i Californiens SeaWorld gjorde. Lige før spækhuggeren Candy skulle optræde, begyndte hun at føde 1 måned før tiden. Man ved endnu ikke, om det er en lille spækhugger, hun eller han, der er kommet til verden, men specielt er det. Det er nemlig kun anden gang nogensinde en spækhugger føder i fangenskab. Mindst 100 mennesker er blevet dræbt i væbnet sammenstød i Pakistan. I byen Hyderabad blev snesevis af indiske indvandrere meget ned af militante pakistanere. Da nyheden om drabene nåede frem til hovedstaden Karachi, gik hundredvis af indere amok og gennemførte hævnaktioner. De pakistanske myndigheder har nu indført udgangsforbud i dele af hovedstaden og hele Hyderabad. Politiet har fået ordre til at skyde alle, der overtræder forbuddet. Våben er en del af den pakistanske dagligdag. Landets våbenindustri lever højt på krigen i nabolandet Afghanistan. Hjemmelavede våben er en del af forklaringen på, hvorfor den afghanske modstandsbevægelse har fået så stor en succes. Ole Vestergaard har besøgt et af de pakistanske våbencentre. At slynge sin riffel over skulderen er for mange en del af det daglige påklædningsritual, inden de går ud. Mænd og våben hører naturligt sammen i mange af de pakistanske grænseområder op mod Afghanistan. Hvad enten de sovjetiske besættelsestropper er på vej ud af Afghanistan eller ej, så fortsætter krigen mellem dem og de afghanske modstandsfolk, mujahedinerne. Deres behov for våben er lige stort. Og deres muslimske brødre i Pakistan har i solidaritetens navn også øjnet muligheden for at tjene på krigen. Vi er i den lille by Dada i Pakistan. Den ligger ikke længere end 75 km fra Afghanistans grænse og krigen. Dada er lig med våben. Byen er leveringsdygtig i alt.
Ikke kun til mujahedinerne, men til enhver, der har trang, lyst eller behov for våben og ammunition. Tilladelser, licenser og den slags spørges der ikke til, men for dollars kan man blive bevæbnet til enhver lejlighed. If you buy it, this is only $40,000. And if you buy to the Kalashnikov, it is $1,000. Der er i udpræget grad tale om en hjemmeindustri. Både de lette håndvåben og det tungere skyts fremstilles fra grunden og med en enkel teknik. Kendere siger, at de pakistanske efterligninger både i udførelse og egenskaber er fuldt på højde med de originale våben. Der er en tynd streg i landskabet i den støvede pakistanske nordvestgrænseprovins. De få forretninger, der ikke profiterer på krigen i Afghanistan eller mænds hang til våben i almindelighed, er gadekøkkener. 9 ud af 10 forretninger enten laver eller sælger våben, og afsætningen går strygende i en imødekommende atmosfære. Når først man har vendt sig til skudsalverne, der præger lydbilledet. For som kunde får man naturligvis lov til at prøve varerne af på gaden uden for forretningen, inden man tager beslutningen. De lidt tungere våben kan også prøves af, hvis man går lidt afsides. Vi spurgte en våbenhandler, hvad han i det hele taget kunne levere i den tungere ende af skalaen. De fleste våbenmagere bruger enten russiske eller kinesiske våben som model. Det halvautomatiske Kalashnikov-gevær er slagvaren, både hos modstandsfolkene i Afghanistan og hos den pakistanske middelklasse, der stræber efter især 3 statussymboler. En 4-hjulstrukken jeep, en hushjælp fra Sri Lanka og så en Kalashnikov. Hvis situationen skulle kræve en smule diskretion, kan man også bevæbne sig en smule mindre i øjenfaldene end med en Kalashnikov. For eksempel med sådan en kuglepindepistol her til ca. 25 kroner. Ole Vestergaard, TV2, Dhaka, Pakistan. Ole Vestergaard har lavet en hel serie af reportager fra Pakistan. Dem viser vi i den kommende tid. I dag er det 2 år siden, at politikerne troede, at de satte en stopper for rugemødre i Danmark. Men nu skal vi møde en kvinde, der kan skaffe en rugemor. Det eneste krav er penge. Mange penge. Hvor mange har du i gang i øjeblikket? Jeg ved, at der er 2, der er gravid nu. Jeg ved ikke med den 3. Det kan gøres for... Det er alt efter, hvad folk de bliver enige om også. Altså 30, 40.000, 110.000, 120.000. Jeg ser det selv som en allersidste alternativ løsning på den måde her, ved at nogle kvinder de vil lægge krop til og føde et barn for andre. Og jeg står så som mellemmand, og folk kan ringe til mig og sige, jeg har lyst til at prøve at være rugemor for nogle mennesker, og folk kan ringe til mig og sige, vi har ingen barn, vi ønsker meget, meget stærkt et barn. Det er her i dette lille hus i en østtysk landsby, Pia Andersen formidler kontakten mellem rugemødre og barnløse familier. Ja, det er Pia. Pia Andersen opsøger aldrig selv folk. De ringer til hende. Ja. Hun har ingen regler for, hvem der kan blive bragt sammen. Hun går efter sin intuition. Lyder folk seriøse, bringer hun dem sammen. Og det første møde mellem rugemoren og det barnløse par foregår altid hjemme hos hende. Og det er også her, prisen aftales. Hvis man er så desperat, man har prøvet i 10-15 år på at få et barn, og de mener, at det eneste saliggørende her i livet, det er at få et barn, så får man også det barn, fordi så kan man prioritere alt andet. Og i mange eksempler har familier og venner hjulpet med at samle de her penge sammen, som det her barn det koster, ikke også? Så ved at prioritere hjemme, så må man skifte den bil ud, man har med en mindre bil, eller en billigere bil, eller sælge huset, eller alt muligt. Fordi her står der jo ikke nogen adoptionsmyndigheder og siger, vi skal have en bil til 70.000, og huset skal koste 400.000.
og det skal være så rent, og der skal være de ting, vel, og I må ikke fejle de her ting. Altså, det er der jo ikke i det her, vel. Det kan jeg jo ikke tillade mig overhovedet at gå ind og sige. Det mener jeg ikke, der er nogen mennesker, der kan tillade sig at sætte nogle krav for, hvem der må få et barn, og hvem der ikke må. Når det som de her mennesker, der kommer her, er ganske almindelige, sunde mennesker, som bare har et stort behov, og det er at få et barn også, fordi de ikke kan få et barn selv. Nu har du jo brugt utrolig meget tid på det her. Hvad får du selv for al den ulejlighed? Altså hvis du tænker på penge, så får jeg ikke penge for det. Men jeg har fået en hel masse menneskelige erfaringer, og en hel masse indsigt i en masse problemer og etik, som jeg ikke ville have haft. Jeg kan kun håbe på, at den stramme adoptionslov, gamle stramme adoptionslov, at der bliver rusket grundigt op i den. Så det ikke vil blive så svært at formynderisk og adoptere et barn, ikke også, som det er i dag i Danmark. Synes du, det er i orden, at der er penge med inde i spillet, sådan at der er nogle kvinder, der får penge for at stille deres livmor til rådighed for et andet par? Det synes jeg. Den kvinde, der lægger livmor til, hun går i 9 måneder med et barn, som hun skal aflevere. Det er også en psykisk belastning. Hun glæder 2 andre mennesker helt enormt, som man ikke kan... Altså, man kan ikke sætte ord på, hvad den glæde den er, vel. Det er deres højeste ønske her i livet, der bliver opfyldt. Og de synes selv, at det er i orden, at de giver penge for det. Og at en kvinde, der lægger livmor til, får nogle penge som en gulerod for at gøre det arbejde, hun gør, samtidig med, at hun glæder 2 mennesker. Når man ser på det på den måde, og at de barnløse også selv synes, det er i orden, så kan jeg ikke mere se, der er uetisk i det. Men konsekvensen af det her interview kan jo blive, at du på en eller anden måde, myndighederne forsøger at forfølge dig bagefter. Ja, det må de gøre så. Men hvorfor vælger kvinder at blive rugemødre? Mød en af dem i morgen her i nyhederne på TV2. Et dødsfald. Tidligere minister Christian Christensen døde i nat, 63 år gammel. Flagene blev sat på halv stang her på Christiansborg i dag, da meddelelsen om Christian Christensens død blev kendt. Christian Christensen var en af husets markante politikere og placerede sig som en viljestærk politiker, der elskede det politiske spil. Christian Christensen kom fra et missionsk landbrugsmiljø i Vestjylland, og det kristne livs- og menneskesyn og hensynet til naturen blev en ledetråd i hans politiske liv. Christian Christensen gik ind i mange konflikter for sit miljøsyn, og det skabte ofte problemer på regeringsmøder, når han førte sin kamp ind på kollegers områder, blandt andet i landbrugspolitikken og i ulandspolitikken. Det var en meget skuffet Christian Christensen, der efter regeringsomdannelsen i juni måtte sige farvel til sit elskede ministerium og reelt også farvel til en lang og engageret politisk karriere. Og så har vi noget om vores egen tv-verden. Mange danskere skal have en ny tv-antenne for at se os på TV2. Og det har skabt problemer for folk i antennebranchen. De har så travlt som aldrig før. Skal du se TV2? Nej, det skal jeg ikke. Det har jeg ikke tid til så meget, som vi arbejder. Nej, de ansatte på antennefabrikken Triax i Hornsyld har ikke meget tid til at se tv. Til gengæld sørger de for, at mange andre kan se den her udsendelse. Næsten i døgndrift har maskinerne spyttet antennestumper i forskellige længder og spoler med det rigtige antal vindinger ud. Triax har ansat 200 mand ekstra for at lave TV2-antenner. Siden maj har de arbejdet i treholdsskift, og på det seneste er arbejdsugen udvidet fra 5 til 7 dage. For tiden kan Triax levere ca. 15.000 antenner om ugen, men antallet skal op på 20.000, for det er langt fra alle, der har fået en antenne. I antennebranchen vurderer man, at kun en tredjedel af de danske husstande, der skal have deres egen antenne for at se TV2, allerede har fået det. Men det er svært at sætte tal på, for antennerne i varehuse og supermarkeder er blevet revet væk de seneste dage. Til formiddag var der her i Bilka kun VHF-antenner tilbage. Det er dem, man bruger til at se Danmarks Radio. En TV2-antenne med tilbehør kan fås for omkring 300 kroner. Men folk, der fortsat vil se de udenlandske programmer, kan godt komme af med over 5.000 kroner for hele installationen. Måske dig, der skal se Olsenbanden i aften. Blandt dem, der nåede med til premieren i sidste øjeblik, var medlemmerne af Rørup Lund, Antenneforening i Langeskov på Fyn. Antennen blev sluttet til i dag.
så Karen og Rasmus Christensen i Langeskov kunne følge premieren sammen med børnebørnene kl. 17. TV2, velkommen til premieren. Vi har 8 timers dansk fjernsyn for os. Antenneinstallatørerne venter at få endnu mere travlt i næste uge, siger flere antenneinstallatører. De regner ikke med at være færdige med at sætte TV2-antenner op før en efter nytår. For første gang i TV2-historien sport. På Oxon Park i Odense var der topopgør i anden division mellem OKS og Frem. OKS er uden sejr i de sidste 3 kampe, mens Frem mødte op med 7 sejre i træk. Vi kommer ind efter 2 minutter spil i topopgøret mellem OKS og Frem. OKS helt i rødt. OKS er det sidste hold, der besejrede Frem. Det skete den 31. juli med 2-1. Ja, et flot gennemspil angreb i venstresiden. Der er et gået fri af Jørgen Jensen. Han finder med en perfekt aflevering Jakob Harder, der skyder på overlæggeren. Meget tæt på 1-0 til OKS efter 2 minutter spil. Men OKS kunne ikke følge den gode start op. Det er Kenneth Birkedal, der solidt takler Allan Nielsen. Bolden frem til den fremragende dribler Erik Rasmussen. Elegante driblinger. Og med en flot aflevering finder han Michael Nielsen, og 10 minutter før pausen fortjent 1-0 til Frem. Så vi er anden halvleg, og Frem helt sad på OKS. Vi midtvejs Søren Lyng. Nu til Erik Rasmussen. Og så et kæmpe kokserie af Per Lydal. Bolden tilbage til Rasmussen. Og sikker scoring af Søren Lyng, 2-0 til Frem. Så var der kvarterkampen. Fortsat 2-0 til Frem. Et højt indlæg. Og så en kæmpe foræring af Peter Poulsen. Og kvarter før tid lykkedes det for Jakob Harder at reducere til 2-1. Tættere på kom OKS ikke. Fortjent sejr til Frem. Med sejren over Fynboerne har Frem nu sikret sig et forspring på 5 point ned til OKS på 3. pladsen. Udover kampen mellem OKS og Frem, ja, så spillede B93 mod B1913 på Østerbro Stadion i København. Og det gav en overraskende sejr til B93 på 2-1. I 3. division er der spillet 4 kampe i Østkredsen. Fremad Valby Greve 0-3, Albertslund Dragør 4-0 og Birkerød AB 1-1. I Vestkredsen spillede Skovbakken mod Kolding, og kampen endte 2-1 til Skovbakken. 3 af kampene i den engelske første division er med på ugens tipskupon, hvor der nu er 4 tegn klar. Kamp nummer 9 et total. Kamp nummer 11 et kryds for resultatet 2-2. Kamp nummer 12 et total for resultatet 1-4. Og kamp nummer 13 et ettal for resultatet 2-1. Fra den engelske første division kan det nævnes, at Liverpool og Jan Mølby på hjemmebane blev besejret med 2-1 af Newcastle. De øvrige kampe på ugens tipskupon, de bliver først spillet i morgen. Gert Bo Jacobsen, et varmt bud på en kommende dansk verdensmester. Sport i 2'eren tegner et portræt. Topfodbold direkte fra Aarhus Stadion. AGF mod Brøndbys danske mestre i Sport i 2'eren i morgen. Boldkunstnere, fodboldvenner Frank Arnesen, Preben Elkjær og Allan Simonsen. Mød dem i privatregi i Sport i 2'eren i morgen søndag kl. 15. Hver lørdag vil vi her på TV2-nyhederne bringe en reportage af Sten Bramsen. Han har allerede i flere måneder rejst rundt i landet på jagt efter mennesker, der har en interessant historie at fortælle om sig selv og deres liv. For nylig kom Sten Bramsen forbi havnen i Aarhus. Jamen nu kommer vi 3 både. Kan du ikke flytte en her? Kan du ikke gøre noget der? Så vi kan komme til at lægge sammen. 0, du ligger der, og du ligger der. Og færdig. Og hvis du begynder at diskutere om en anden plads derudover, eller flytter selv, så bliver du vist ud. Sådan.
Ellers så får du det røde eller det gule kort. En af delen. Det er systemet? Ja. Han er ikke ret stor. Han bruger aldrig sit efternavn. Men der er stor respekt om havnemester Arne, som vi mødte i Aarhus Lystbådehavn, da sejlersæsonen var ved at gå ind i den sidste fase. Vi spurgte ham, hvor mange både han skulle holde styr på. Altså hvis du mener de lokale, så har jeg 380, hvor jeg kender de fleste. Det eneste, der kan ødelægge tegningen, det er, hvis der er en, der køber en ny båd uden at fortælle mig det. Og så kender jeg hverken masten, sejlen eller nogen ting. Og så fløjter jeg ham ind som gæst. Ja. Men så om sommeren, så sker der jo noget. Så ja, kommer der gæster. Så kommer der gæster. Hvor mange kommer der? Der kommer sådan, hvad skal vi sige, i snit for ikke overdrive, skal vi sige 5.500. Det er det højeste, jeg har været oppe på. Men nu i mange andre havne, der står havnefoden bare og kigger ud over det hele. Ja. Det gør du ikke? Jo, kigger ud over det hele. Ja. Nej, men jeg går ned og viser gæsterne på plads. Ja. Ja. Det system, du bruger til det, er det noget, du har lært af nogen? Nej. Det er min egen opfindelse. Og det var før, der nogensinde kom en havnemester i den her havn. Der var jeg så irriteret over, når der kom gæster i den her havn. Så vendte sejlerne og folk ryggen til. De fik ikke anvist plads. Men jeg havde selv boet hernede. Og jeg vidste, hvor grimt det var at komme i en havn, hvor man ikke kunne få anvist en plads. Og så geniet her, så gik han sgu rundt og viste dem plads selv. Det behøvede jeg ikke. Men jeg kan altså ikke vende ryggen til folk. Er du aarhusianer? Nej. Jeg er født ude på Høverkrog herude. Der var min mor servering til ham. Men så kom hun til skade med maven i en dynge penge en aften, der var bald. Og der min far siger, når han napper mig i låren, der begik jeg mit livs største dumhed. Og det kom der altså mig ud af. Men altså, hvis der ikke er mennesker, jeg kan ikke leve uden mennesker. Det er dem, jeg lever under for. Hvad gjorde du, da du var færdig med skolen? Med skolen? Ja. Der flyttede jeg fra sted til sted. Først var jeg lærer som barber, og så som tjener og cykelmekaniker. Kullemper gik jeg over til. Jeg gik lige fra tjenerarbejde i min smoking, der rev jeg butterfløjen af, fordi jeg var utilfreds med inspektøren. Han ville ikke, som jeg ville, og jeg var lærling. Så skrev jeg, men jeg turde ikke komme hjem. Jeg skulle sgu ikke hjem, har jeg hørt til. Så gik jeg herned på havnens stillingsplads, og der stod jeg nede sådan en lille fyr. Så siger de her store havner, hvad vil du? Så sagde jeg vil arbejde. Så var der sådan et par store bosser, så løftede de mig op, så formanden kunne se mig. Så sagde de, vi har sgu en her i dag, han vil arbejde. Og så kom jeg ud som koldlemper. Hallo, guten Tag. Kom rein hier links da auf die gelbe. Der Bug da vorne. Umdrehen. Und ein Leine hier. Sikkerhed. Hallo venner. Ja. Er det dansk? Ja. Nå, for jeg har mange tyskere, der sejler under splitflag. Ja. Derfor er jeg nødt til at spørge mig for. Fast de 2 pæle der, fast agter der i Kallevi. Tak. Det er klart, der må vi lægge for natten. Havnen bliver pakket nu. Tunø har I vel oplevet? Ja. Nå, god tur. Men vil I blive her i nat, så hænger vi på der. Hos Fender. 2 pæle, agter og så. Ja. Og hvis du skal op og tisse i nat, så gå forsigtigt på dækket. Og altid over fordækket. Godt. Jamen, vi har fået nogle nye sejlere, sådan nogle amatører, der har haft campingvogn før. Hvor længe har du tænkt dig at blive i jobbet? Lige så længe helbredt holder. Om man så bliver 70 eller 80, det er lige meget, men altså, det er jo sådan overdreven. Men altså, så længe kører det her løb, så kan man ikke have noget bære. Det er min idé, for jeg lever under for det her. Det er sådan, jeg glemmer min familie om sommeren, får jeg at vide. Og vennerne, dem glemmer jeg også om sommeren. Men dem kan jeg så interessere mig for om vinteren. Men der er nogen, der siger engang imellem, ved du hvad? Du skyder det hele ud et halvt år. Det kunne jo godt være, der var nogen, der faldt fra. Ja. Men i den sommertid der, fra 1. maj til 1. november, der har jeg kun mine både og mine gæster i hovedet. Hvad laver du så om vinteren? Nå. Kan der krydse tværs? Nej, det gør jeg ikke, for jeg skal holde ferie en måned. Og så holder jeg 5 måneder fri.
Og der gætter jeg kryds og tværs. For hvis du ikke kan gætte en kryds og tværs, så kan du ikke finde ud af den havn her. Du har ikke en chance. Vi nåede frem til vejrudsigten. Vejret har opført sig eksemplarisk her til premieren på TV2, og det holder sig flot hele weekenden. Men i landene omkring os ser det knap så pænt ud. Vi skal til Sydeuropa for at finde temperaturer over 20 grader. Og det fine, tørre efterårsvejr fortsætter også på mandag. Men så kommer der mere normalt oktobervejr med byer de næste dage. I morgen bliver det ved med at være tørt og solrigt som i dag. De højeste temperaturer kommer til at ligge på omkring 15 grader over hele landet. Ja, det er så, hvad vi havde at byde på i dag. Men til allersidst vil vi gerne vise holdet bag TV2-nyhederne. Først synes jeg, at vi skulle tage et kig på vores redaktion i København. Her er de cirka 30 journalister, sekretærer, grafikere, teknikere og fotografer. Og jeg synes, I skal vinke lidt til os endnu. Alle sammen. Og her er så holdet i Odense. Her er vi cirka 150 journalister, producerer, teknikere, fotografer, grafikere og sekretærer. Jeg synes også, I skulle vinke her. Jeg tror ikke, jeg afslører nogen hemmelighed ved at fortælle, at der har været en del spænding og nerver her på TV2 i dag, og en masse krydsede fingre. Og jeg må indrømme, at det har jeg også haft. Det var alt for nu. Vi er tilbage igen i morgen kl. 19.30.